Nu er jeg på vej hen til tandlæge, og det er ikke bare sådan en helt normal dag i dag, fordi jeg også skal simpelthen have bøjlen af. Så jeg har i morges, har jeg bare sådan der, børstet tænder i sådan der 5 minutter. Det er virkelig en stor dag i dag. Det jeg skulle glæde mig til i sådan der 3 år måske. Så, og så har jeg bare sådan virkelig haft det sars. Men altså, det er fandme i dag. Jeg får bøjlen af. Det er fandme fedt. Hvis jeg ikke kan vente. Det er fucking fedt. Jeg kan fucking se tandlægen herfra nu. Get in there. Åh, hvor virkelig fedt. Virkelig, hvis der er nogen af jer, der er bøjler, I ikke har fået den af endnu, ikke? Så skal I fucking glæde jer til det, mand. Jeg tror, det bliver luksus, men det bliver også fucking mærkeligt, at I kan have fucking togskinner i munden, mand. Good, good. It's about to go down. Oh, what the... Hell yeah. Enter. Nu er vi lige i gang med at hente en ting, og så er vi klar. Fuck yeah! Vi har fået den af. It's the best day of my life. Fuck, hvor er det luksus, mand. And the weather is so crazy, man. It's lit. It's lit. Hej alle sammen, og tak fordi I så med på den her video her. Og hvis I synes om den, så må I meget gerne smide et like og et subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så synes jeg bare, I skal følge med, fordi at jeg kommer til at være lidt mere aktiv nu. Tænder. Oh my god, fuck det fedt. Nå, vi ses.